haft forskellige opgaver sammen igennem årene. Kan du huske, hvad vi lavede den 11. september 2001? Ja, det gjorde vi. 11. september, det er den dato, de fleste mennesker på denne jord kan huske. Se, vi skulle nemlig lave en lille kabaret med Lotte inde i Tivoli, og vi var ude hos Søren og Lotte på Torvaldsensvej, og lige pludselig råber Søren til os, vi skulle se fjernsyn, og der var altså en idiot, der var fløjet ind i en skyskraber i New York, og så skulle vi ind og spille i Tivolis bodega. Det var samtidig med, at vi var sammen på en forestilling, og det er frem til det franske musik. Vi spillede i flere måneder med Lisbeth Dahl på privatteater, hvor vi spillede Piaf, og vi spillede meget dejlig fransk musik, og det er en ting, du også gør meget i. Og jeg ved ikke, om du kan huske et nummer, vi spillede uden Lisbeth. Vi startede anden afdeling med. Det var Manja Mojeta-sang på dansk. Kan du huske den? Må du lukke klavet? Musik, som de nok kender over en anden titel, der hedder Que reste til de nos amours, men Frank Sinatra indspillede den en gang for mange, mange, mange år siden, hvor den bare hed I Wish You Love. Og den skal vi nu igen høre fra en lille besætning, og fik I fat i, hvad den hed på fransk? Que reste til de nos amours. Det er jo svært sådan noget. Og musikere og andre gode folk har gjort det med at sådan, skaffe sig nogle egne titler, de kunne huske. Og en af der var dygtigst til det, det var også vel Helmut. Og det er samme komponist og samme franske til La Mer. Kan I huske, hvad han kaldte det? La Mer. Og der er også en anden begavet musiker, der har fundet på en titel til den her. Og den passer måske meget godt til her, hvor vi er. Denne ø og så videre. Kør os det til, du nu samme uge. To ristede sig nu op ad nu.